ØMU er en forkortelse for den økonomiske og monetære union. Denne betegnelse dækker over et samarbejde i EU, der vedrører dels økonomiske forhold og dels monetære forhold. Det vil sige et samarbejde om økonomisk politik og med fælles valuta, f.eks. euroen, og om oprettelse af den europæiske centralbank. Det økonomiske samarbejde går ud på at koordinere EU's økonomiske politik. Det monetære samarbejde går ud på en fælles valutakurs. Der er nogle krav, man skal kunne efterkomme for at være med i EMU'en. De lande, som har euroen, har opgivet deres pengepolitiske selvstændighed til EU. Der er en fælles centralbank, der fører pengepolitikken. Den hedder European Central Bank. Det primære formål for banken er at holde et stabilt prisniveau og bekæmpe inflationen. Finanspolitikken føres hovedsageligt nationalt. Underskuddet på de offentlige finanser må dog ikke være på mere end 3% af BNP. Hvis det sker, skal landet straffes ved at deponere 0,1-0,2% af BNP. Af hensyn til troværdigheden af European Central Bank er det vigtigt, at den har politisk uafhængighed i forhold til sin pengepolitik. Mens finanspolitikken og eventuel valutapolitik er en opgave for ministerrådet og kommissionen. EMU'en er en masse samlede lande med en fælles valuta. Er vi så ens, at en fælles valuta er en god løsning? For EMU'en kunne lande i krisetider devaluere deres valuta for at øge deres konkurrenceevne, men en fælles valuta er ikke en mulighed. Kan vi starte forfra? Det kan vi ikke. Lort. Det handler om landenes individuelle suverænitet. En ekspansiv finanspolitik kan forbedre beskæftigelsen i et land, men det vil gå imod EMU'ens stabilitets- og vækstpagt. Og det øger så presset på landenes strukturpolitik. Fordele ved EMU: ingen vekselgebyr, omkostninger til dækning af valutasikkerhed forsvinder, nemmere at sammenligne priser på tværs af grænser. Der findes ikke nogen finanspolitisk instrument til at udligne tabene for de lande, der mister deres konkurrenceevne med en fælles valutakurs. I Danmark skal vi ved en folkeafstemning have et ja til dansk deltagelse i EMU's tredje fase med en fælles valuta, før Danmark kan meddele de andre lande i EU, at vi gerne vil deltage, og en optagelsesprocedure kan så gå i gang. Danmark, Sverige, Storbritannien og Grækenland deltager ikke i EMU's tredje fase med den fælles valuta fra den 1. januar 1999. Danmark og Storbritannien har i overensstemmelse med EU-traktaten og de to landes EMU-protokoller meddelt, at de ikke ønsker at deltage i tredje fase af EMU med den fælles valuta. Sverige og Grækenland opfylder ikke de økonomiske adgangskrav. Landene uden for euroen har deres egen penge- og valutapolitik. Disse lande deltager ikke i den europæiske centralbanks beslutninger vedrørende euroområdets pengepolitik. Det vil sige, at Danmark har deres egen møntfod. Kan vi ikke indgå fuldstændig i EMU'en, da svingninger i valutakursen maksimalt må ligge på 2,5%. Det danske nej til euroen kan medvirke til at forsinke egentlige strukturelle reformer på det danske arbejdsmarked, og konkurrencen for nogle produkter kan også blive dårligere, som betyder, at danske forbrugere betaler mere for varer og tjenester. En dansk deltagelse i eurosamarbejdet vil fremme en liberalisering på både produktmarkedet og arbejdsmarkedet.